Velkommen til Carlog. Mit navn er Tom Hansen. Jeg er indehaver af Carlog. Jeg vil meget kort præsentere, hvordan din virksomhed kan optimere og effektivisere håndteringen af kørselsregnskabet. Det er helt sikkert slut med at føre en manuel kørebog på papir og med blyant. Med Carlogs elektroniske kørebog henter man bare en applikation ned på sin smartphone, trykker start og stop for hver gang man kører en tur. Med 4-5 kundebesøg per dag har dine medarbejdere sparet næsten 2 timer per måned og har samtidig en kørebog, som opfylder alle skatskrav. Carlog System er meget mere end bare en kørebogsapp. Den avancerede bagvedliggende onlineportal giver dig og dine medarbejdere en lang række tidsbesparende funktionaliteter. For eksempel er det muligt selv at oprette brugere alt efter firmaets behov. Man kan med få klik få overblikket over de enkelte brugers kørsel i en given periode. Med yderligere et par klik kan brugerens rute kontrolleres og efterses på et kort. Der skal ikke mere bruges tid på at indsamle kørselssedler. Med få klik har bogholderiet hentet kørselsdata fra samtlige medarbejdere. Der bliver nu afregnet kørsel hver måned til tiden og efter skats regler. Afregningen leveres i en PDF eller en Excel-fil. Kan også indlæses direkte i jeres økonomisystem. Du behøver ikke mere at frygte kontrolbesøg for skat, når I anvender Carlogs elektroniske kørebogssystem. Alle data er blot få klik væk. Så vælg Carlog System til at håndtere din virksomheds kørselsregnskab, og du kan med garanti se frem til store besparelser, både økonomisk og tidsmæssigt.